Måske lagde du mærke til, at der var nogle af fluerne, der dansede. Og det var jo igen de der fliptegninger. Så hvis du har et stykke papir og en blyant, så kan jeg vise dig, hvordan man kan lave en spyflue, der danser. Hvis man skal lave verdens mindste tegnefilm om en flue, der danser, så skal man bare bruge to tegninger. Så et papir og en blyant. Og så skal I vende papiret sådan her. Og så skal man sådan set bare tegne to forskellige fluer. Og når man så bladrer og flipper, så ser det ud som om, at den bevæger sig. Så jeg kan give jer et trick til, hvordan man kunne lave en twist. For eksempel en twist. Det er fluen. Så nu tegner vi lige en flue. Og det har jeg jo allerede prøvet lige før. Vi laver en til. Så står den her. Og er rigtig glad for fluemusik. Og det er munden. Og kroppen, den er her om bagved, og den står sådan lidt skummelt og bøjer sig sådan her. Og så har vi benene. Og så kunne vi jo tage armene sådan her. Den ene arm sådan her. Den anden arm sådan her. Og når jeg tegnede den, skal jeg lige vente lidt, I kan nå at være med. Sådan. Så folder I papiret på midten. Og så skal vi tegne den anden flue. Og hvis jeg nu tegner den næsten magen til, men hvor den vender sig den anden vej, så den står og kigger herover. Og at munden er herover. Prøv at bare, altså I skal ikke være bekymret for, at I ikke tegner fuldstændig magen til mig. Fordi jeg er sikker på, at jeres fluer danser rigtig sjovt lige om lidt. Og der er ikke nogen fluer, der er ens. Alle er lidt forskellige. Og her laver vi en, hvor den så bøjer kroppen den anden vej. Egentlig er det faktisk det samme. Ding, ding. Og så skal vi have... Åh, armene kommer ind og ud, ind og ud. Men hvis vi nu laver de samme arme, nogenlunde, så er det nemlig næsten kun kroppen, der bevæger sig. Se, det her øjne, det bliver lidt mindre. Så jeg laver dem lige sådan, den ligner lidt mere. Hov, oh, altså ud som om den bliver skildret. Ja. Skal I lige se, hvordan jeg flipper med tegningerne? Jeg gør sådan her. Jeg holder faktisk papiret hernede, så det ikke flytter sig for meget. Og så bøjer jeg papiret lidt som et S. Kan du se, det bøjer sådan. Det får da ikke for mig for mange krøller i papiret. Og så er det nemme det er at gøre sådan her. Det svære er at lægge den ned. Og derfor så bøjer det sådan, så jeg kan ligesom kan slå det ned sådan her. Så kan man skifte hurtigere. Sådan her. Ja, så... Jeg vil rigtig gerne se jeres fluer danse nu. Du.